Jeg står her med Vafande, og Vafande, hvordan var det at have vennerne med i Køge? Jamen altså, fuldstændig fantastisk, altså helt flyvende. Det er ved at være slut med sommeren og det hele, altså, og have drengene med, og vi var sidste år og det hele, så det alt kulminerer i en awesomeness. Hvis du nu lukker øjnene, hvad er det så, der første billede, der falder dig ind på den der koncert? Jamen umiddelbart det første billede, der falder ind, det er pladsen, altså. Altså, den store plads, der er så mange mennesker, altså, og de er nemmere at have med at gøre, altså, de er klar på at holde en fest, og de har ligesom ventet det her i lang tid, så man kan ligesom mærke stemningen, det er slut sommer, det er det sidste energi, folk de har tilbage i sig fra solstrålerne, så det har været en kæmpe fornøjelse. Ja. Er det bare vennerne, du har med, eller er det de bedste venner, du har med? Jamen, det er faktisk begge dele, altså, kaktus, du ved, det er nærmest, kom her med dig, altså. Kaka, det er familie, det er nærmest lillebror, altså, og vi støtter hinanden igennem alt det her lort, altså. Og Mikkel, der står derovre, han er bror fra en anden mor også, altså, og det er turmanager og DJ og så videre, og farfar sidder derinde, men han kan ikke rocke så meget, han har brækket benet, ikke? Farfar glemte sit ben derhjemme. Men ja, vi er en stor familie, og vi elsker at lave musik sammen, altså, det, og at spille sådan her, når vi slutter vores sommer, det er bare en kæmpe stor fornøjelse, altså. Nu har jeg alle sammen samlet, så hvis jeg nu kan få jer lige til at give et skud ud til alle Køge. Skud til Køge, I kan... Jo! Køge! Hvad siger du? Og kæft, hvor er det fedt, mand. Vi kommer tilbage næste år, året efter. 2007, I ved det! Du ved det! Bum, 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 bum! Tak for det.